Hej, og i dag vil vi gerne være blinde. Så vi begynder vel bare nu. Kom så. Okay. Reflektor. Reflektor. Ja, reflektor. Ja, for satan! Det er dejligt at være blind. Tro mig. Hvis I er blinde, så har I sådan en her morgenrutine. Men man har jo også stav og førerhund, når man er blind. Ja, men hvordan vil man finde hen til der, hvor man køber en førerhund? Jamen, det er hundene, de er opdraget til det. Så, men hvordan finder man det sted, hvis man er blind? Gustav. Hunden hjælper. Jamen, man har ikke engang købt den endnu. Jamen, man køber den først. Jamen, hvordan finder man derhen? Der bruger man sin stav. Man har sådan en blindestav med hvid og rød på. Hvad sker der her? Jeg er helt nede. Snart. Nu er du kommet ned. Ja, det kunne jeg godt mærke.